er vi klar her. Kom så, gutter, så skal vi gå her bag. Nej, sådan i gang her. Nej, I kan ikke sidde og drikke. Hvad er det laver? Vi tager chancen. Skid. Vi tager chancen. Jamen, hvad er det for et lortefirma? Det kan jeg ikke bruge til noget. Få se her. Der er ikke sket noget. Jeg bestilte jer til at lave et arbejde, og så sidder I bare der. Det er bare for en. Det giver mig stress. Ja, hallo? Ja, det er Holger. Jeg er på vej. Hvad fanden er det for noget? Det må jeg fandme få en ordning på det her. Jeg kan simpelthen ikke passe det her. Ej, og kunden står der. For satan. Ej. Han. Ja, ja. Se, de mennesker, de står der og drikker. Hvad er det for noget? Jeg skal have lys ind. Rolig. Jeg skal nok få en ordning på det her. Rolig. Rolig. Jeg kan ikke bruge det til noget. Hvad fanden er I laver? Kom med de bajer her, og det er fandme nu. Det kan jeg godt sige, det skal fandme ikke have dem her. Nu tager jeg dem herover, så stiller jeg dem herover. Det kan jeg godt sige jer her. Vi skal fandme få en ordning på det her. Nu tager vi til årsmøde. Det tror jeg også, det gør. Men det må vi så tage med. Ja, sådan er det jo. Ja, det kan ikke være. Velkommen til årsmøde 2008. Inger, vil du ligge ud? Ja, jeg vil. Jamen, vi har så bare været til årsmøde. Denne film er lavet af Dennis Langholtz. Philip Lambertsen. Asger Rasmussen. Martin Christensen. Jens Nielsen. Og Helle Rosendal.